Så sidder vi her igen. Et år er forbi. Ja, faktisk skal vi tage afsked med det første årti i det, man har valgt at kalde nullerne. Et nyt år kan begynde. Et nyt årti venter. Lad os møde det nye og ukendte med åbne arme. Uforbeholden og med positivt sind. Men måske vi skal dvæle lidt ved det, som nu er fortid. For verden er næppe den samme som før. Ja, det er faktisk det eneste, vi med sikkerhed ved. Og fremtiden vil uden tvivl blive ved med at udfordre og ændre. Og tak for det. Vi har bevæget os i en tid, hvor verden ikke var tegnet af de klassiske magthavere, men hvor vi skulle vende os til, at medierne satte dagsordenen. Og det var i en sådan grad, at kun folk, der har uddannet sig i kommunikation eller har deltaget i et reality show, har haft taletid og er blevet hørt. Spindoktorer talte den politiske dagsorden som bugtalere med politikerne som marionetdukken, der fremfører dagsordenen i primetime. Virksomheder tegnes af kommunikationschefer, pensionerede mediefolk, som ved, hvordan man snor sig gennem krisekommunikation, når pressen banker på porten til domicilet. Og så var der dem, som vi alle elsker at hade, reality-stjernerne. Dem fra Paradise Hotel, Robinson, og dem, som bare er kendt for at være kendt. Vi er på fornavn med dem. Vi ved, hvad de foretager sig, men ingen synes at vi kendes ved dem. Et faktum er dog, at de ikke ville fylde et sekund i vores verden, hvis vi ikke gad at mæske os i deres liv og gøren. Derfor vil det også være naturligt at fremhæve de store begivenheder fra 2009. Jeg nævner i flæng i vilkårlig rækkefølge. Erik og Annie venter barn. Sydney Lee blev single, men fik en ny kæreste 2 dage efter. Susan K. var i byen og kom i fængsel. Sydney udtaler, at det ikke kommer bag på ham. Caroline vil være ung mor. Ja, det har i sandhed været et begivenhedsrigt år. Men hvad er der så sket ude i kommunerne? Bag ligusterhækken. Ja, ligusterhækken som afskærmning for alverdens dårligdomme og krænkelse af privatlivet er blevet udskiftet med fladskærme. De danner nu mediemur om det levende, tænkende og frie menneske. Og det er i sådan grad, at 2009 satte rekord for, hvor meget tv hver dansker ser i gennemsnit. Men hvad ser man så, hvis man stikker hovedet op over fladskærmen? Et samtalekøkken? Nej, det var i 90'erne. Nu ser man cyklende livsstilsprofeter komme blæsende forbi prædikende med budskaber om, at livet er skadeligt, og at vi i en fart bør rationere på det, hvis vi ønsker at blive udødelige, eller gøre os fortjent til en avatar i en ny verden, når sidste salgsdato er overskreden for planeten Jorden. Jeg mener, vi bør desinficere. Sørg for, at enhver berøring sker med afsprittede hænder, således vi undgår at blive smittet med endnu en influenza med navnet fra en af de store dyr i dyreverdenen. Sæt nu, vi må blive hjemme i et par dage, sammen med familien. Skulle forholde os til stilhed, ro og afslappethed. Nej tak. Måske vi skulle stå sammen som ved EM i 92. Lukke vores Facebook-profil. Drage ud i den virkelige verden og tagge på virkeligheden af vores fælles oplevelser. Sammen med de mennesker, der rent faktisk betyder noget. Ja tak. Mine tanker går også til dem højt mod nord. Her tænker jeg ikke på dem i Hjørring. Nej, jeg tænker på dem, der bor i Grønland og på Færøerne. Eller andre steder, hvor naturen endnu er alt overskyggende, og mennesket er en lille brik. Og det skyldes ikke min medlidenhed over, at de ikke har 3G-dækning midt på indlandsisen. Nej, mine tanker går til dem, fordi at når de står i baghaven, så kan de se vidderne, horisonten og havet. Jeg er misundelig, men også kun let. For jeg vil ikke bytte med et nyt liv. Jeg vil vælge til, og ikke fra. Lad os alle være nysgerrige. Ikke på, hvad der kommer i tv'et, eller hvem der kyssede med hvem i byen via Facebook. Nej, på livet. På, hvad der er på den anden side af havet. Og lad os mødes med det med åben sind
Gerne i fællesskab, men også alene. Alt med måde. Godt nytår.